Fordi Superliga-kampen, skal jeg sige det. Ja, hej med jer. Så blev det den 12. december, og tid til endnu en julepræmie. Det, I som altid skal gøre, det er selvfølgelig at svare rigtigt på spørgsmålet. Og præmien, det er et gavekort fra Visage på 500 kroner. Spørgsmålet, det er, hvilken tidligere AC Horsens-spiller har spillet flest Superliga-kampe for klubben. Så som altid, så skal vi også lige have... Jeg kan huske det. Det korrekte svar fra gårdsdagens spørgsmål, som er Jeppe Kær, 16 år og 129 dage. Vi ses.